Her spiller vi, ja, vi spiller, hvad nu det hedder, Clash vs Raiders igen, og det er det part 2. Nu fra nu til Og vi Bo. Hvad? Og det er en part 2 fra nu til Bo. Ja, og vi har, hvorfor giver du mig en ven nu? Fordi den er sej. Jeg gider ikke. Og Den giver 3.500 i tag. Og der er også lige kommet et Mr. Carrot i stok, så vi har købt den, og så ja. Jeg skal lige se, hvor god min blev. 7.300 givet min. 7.300, den er jo giga. Ja. Må jeg se? Jeg er over på min computer account. Okay. Den her forreste, det er den forreste, det er min eneste Mr. Carrot. Den ser da ikke alt for stor ud. Nej, men den giver 7.300 damage. Ja. Yeah. Nu går vi over til din garden igen. Ja. Yeah. Det, og vi har også snart råd til at rebuff. Så ja, du mangler 33. Ja. Det var 32. Ja. Ja. Vi kan da bare håbe, vi får noget godt, så vi får noget røv, eller noget lort. Kom her, nu bliver de bananini, og du dør. Tim Cheese, du dør. Og Frozen, dø. Tim Cheeseman, dø nu. Fik den. Lille. Bang. Bomberklar. Det er så sjovt at skyde, det man kan one-shot. Jeg døde. Hvorfor dræbte du mig? Jeg dræbte dig ikke. Øj, lag. Au. Hvorfor skyder du mig hele tiden? Du fulgte også mig. Nej, det var jeg. Wait, what's going on? Au. Hvorfor skyder du mig? Wee. Hvem kommer først? Jeg kom først! Yay! Ha! Jeg har 99. Dø nu. Ja! Yay! Nej, du må ikke skyde mig. Det er faktisk ubehageligt. Det er dejligt. Yay! That's good. Yay! Ej, det var min iPad-base. Ej, det var da uheldigt, at vi lige kom over til den. Hvorfor er det det? Det ved jeg ikke. Nye planer. Gå.
God plan. Tim Cheese Skimmerlock. Der var noget godt i dag. Ja. Nå, hvad skal vi ellers lave en lege rundt med en fucking lorte launcher ting? Jeg får snart boss. Om 20 spawn, så får jeg boss. Okay. Om 20 spawn. Nej, det er på den account, din idiot. Jeg er en idiot. Men det er lige herovre. Nej, du skal ikke skubbe mig væk. Og så... hvornår spawner på os? Okay, der. Nu, lige om lidt. Piu. Nu er den stor. Bliver den lille? Hvad bliver den? Den bliver lille. Okay, hvor går den i? Den der. Nej, ikke den. Fuck. Dø. Yes, vi fik død. Der er en giga-robo. Der er en giga-robo. Hvorfor får jeg hele tiden en normal? Det ved jeg ikke. Er nu værd, altså. Jeg prøver at træne med at læse, jo. Yes, død. Ja, jeg har fået en potion. Yay. En potion? Mm. Jeg tror, jeg har nok penge til at rebirth. Godt. Jeg har råd. Rebirth. Yay, jeg rebirthede. Fik du dem ned? Ja, Hvad skal du nu bruge til rebirth? Hvad skal du nu bruge? Jeg skal bruge et tralaletto tralala og en tralaletto tralala og giraffe til Leslie. Hvad får jeg ud af den her pakke? Ej, fuck mig pis. Lort. Tænk. Der. Så mangler du kun penge, og din Bigos skal du også lige sætte op. Bigus. Hvor mange penge skal du bruge? Jeg skal bruge 150 mil. 150 mil. Ja. Skal vi ikke bare vende tilbage, når du har nok penge? Jo, vi kommer tilbage, når jeg har nok penge. Og så tror jeg afslutter video. Okay? Ja. Er vi tilbage? Jeg kan rebirth. Nu! Har du rebirth? Så tager jeg bare lige dem her op, så jeg ikke miste dem. Og så rebirth? Ja. Rebirth. Yes, syg. Og det var alt på den her video. Nu kommer mig på et hotspot og Bigus Bombicus til live. Ja, og ja. Ses til part 3. Vi ses.